Hej alle sammen, og velkommen til er du en video kanal Og oh, i dag, ja, der er det lifting simulator Jeg er dog blevet lidt træt ha Hallo? Ha hallo? Oh, yep. Jo, velkommen <laughs> Har du svaret godt? Ja, okay, i hvert fald Så er vi spiller vi Nej! Jamen, så blev jeg dræbt, altså Men i hvert fald så spiller vi lifting simulator Og det er noget tid siden vi har spillet det Fordi der har ikke rigtig været nogen opdatering Men nu er der kommet en opdatering Der kommer sådan en Halloween opdatering Prøv at se det hele, der kommer alle mulige Halloween ting det er ret sejt, uh, og oh, folk er blevet kæmpe store her Og vi har stadig sådan en her up kan vi lige løfte noget af det her Og der er kommet noget nyt, der er nemlig kommet sådan en her Transform-knap her Den ved jeg ikke lige hvorfor Ikke uh, virker, hallo Hunt, okay Player hunt, nah Stats, okay ja, det er min stats det her Hvad, reveal Og oh, det, nej oh, det er det der Hvordan, I, hvordan I trykker på Transform Okay, det Halloween-eventet her, der står en hel masse om det. Jeg har ikke lige ville læse det, fordi jeg tænkte, vi skal finde ud af det. Åh, oh, okay. Så har vi sådan en kæmpe stor en. Okay, transform. Jeg følte, det er den der transform-knap, jeg gerne vil trykke på. Det er ligesom den, der, der er det nye. Så, så bliver jeg nødt til at kunne trykke på den. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor det ikke virker. Nå, men jeg tror, jeg ved, hvad det her gør. Fordi nu har jeg faktisk lige det læst på... Øhm, jeg har lige læst det hele her. Og øh, det ser faktisk ud som om, at der er kommet noget nyt Nemlig det her transformation noget, Hvor vi kan lave os om til nogle af dem her Ja, lige præcis, vi kan lave os om til en af dem her Og prøv at se her, top 1 kan blive den der Top 10 kan blive dem der Top 100 den der, og top 1000 det er dem her Og top hvad, hvad, hvad mener du med top? For det er nemlig det her leaderboard her Hvis du scroller ned her, øh, kan vi scrolle Med den her, øh, ja her Så er der simpelthen op til Jeg tror der er op til 1000 på den her Og det er 1000 bedste på det her leaderboard får altså en reward. Dem, der er top 1000, de får den der, og top 100, top 10 og top 1 får de her ting. Så hvis vi kommer på den her leaderboard, det kan vi nok ikke. Det bliver nok lidt svært, men så kan man i hvert fald få nogle ret gode, øh, nogle ret gode ting her. Men de her transformations her, dem kan man nemlig også købe. <går> og I kender mig. Prøv at se her, der er nemlig øh, boost her, kan man få nogle boost. Så er der nogle coins, så er der shop her. Og så kan man købe game passes, som vi har jo købt. Owned, player hunt fame protection, double fame. Det har vi ikke købt noget. Det er også lige meget med fan Player Hunt, Concealed, Double Damage, Double live. Venom. Det er nemlig alle dem her. Venom, Destroyer, Wrath, Phantom, Ghost og Purify Hex. Jeg aner ikke, hvad de her gør. Men øhm... Men jeg har lyst til at købe dem. <laughs> det er sådan dem der. Jeg har virkelig meget lyst til at købe dem. Jeg tænker, jeg ved faktisk overhovedet ikke, om de gør noget som helst. Udover at de ser seje ud. Um, jeg kan se, er der overhovedet nogen her, der har nogle af de der transformations. Jeg tror ikke engang, der er nogen mennesker her, der har de der transformations her. Men jeg har virkelig meget lyst til at købe nogle af dem her. Ja. Um, yeah. du hvad? Vi lever kun én gang. YOLO, vi køber den bedste transformation. Jeg ved ikke, om det gør noget, og det er også fint nok, hvis det gør. Men prøv at se, hvis trykker transform her. Ha! <tryk> prøv at se, hvordan vi ser ud. Ah, hvad? Nu er der ikke nogen, der kan, der kan komme her og sige, at vi ikke ser mega seje ud. Prøv lige at se det der. Det er altså sindssygt Nu kan folk godt være bange for mig Transform, hvis jeg kan transform igen Og oh, så transform jeg tilbage Og så transform til den her Prøv lige at se her Altså, 2.000 Robux for det her Var det det her? Nej, nej, nej Det, det, det var det ikke <laughs> Men Nu ser vi mega sej ud Det er så dumt her Det er så dumt Okay, um, hvis vi klikker sell her Så kan vi gå tilbage her og sælge uh, Og så Hvis vi lige går hen her. Og oh, transformation her Ja, okay, det er her man køber dem Og se, så er der top 1 Eller top 100 og så er der alle dem her, som man kan købe, som vi, så har, vi har så købt øh, den her Venom her. Okay, øhm, jeg har også lyst til at have dem her selvfølgelig, fordi de er, øh, hvad hedder det, øh, dem, dem kan man kun få, hvis man er top et eller andet. Specielt den her, top 1000, jeg vil selvfølgelig gerne have den her, men den er nok lidt svært at få. Så derfor så tænker jeg, at Jack O'Lantern top 1000, det kunne da være, at vi skulle gå efter at blive top 1000. Okay, det kunne være, at vi, vi først lige skulle have de bedste body alters her, før vi overhovedet kunne komme i nærheden af det der, øhm, hvis vi nu lige bare i hvert fald køber nogle af dem, eller bare lige farmer lidt her, ikke? 22.000 muscle, øh, og hvor meget har vi? vi har 33 millioner penge. 34, 34 millioner, så hvis vi går hen i wait, kan vi så... Åh, oh, vi blev dræbt igen. Vi blev dræbt, også selvom vi er Venom og mega gode og alt muligt, så, så blev vi dræbt. Og nu sidder vi fast i jorden. Uh, okay, 30 millioner. Køb. Nu kan vi købe det her flag her, og bum, så er vi blevet en lille smule bedre. Og uh, I kan se, at vi er allerede stage 2, så det vil sige, at vi har faktisk... Ik uh, ikke her. Vi har faktisk allerede øh, Ja, vi har jo spillet det her et par gange Så vi er jo faktisk allerede på stage 2 her Stage 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 huh, Der er 9 stages Og hvad er så det her Spooky Curse Er det en det stage? Purify Hex Er det også et body alter? Hmm Er det et body alter at blive det der Purify Hex, eller hvad det hedder Det ser sådan ud Okay Det kunne man da også godt have lyst til at købe hvis vi går ind i transformation her Ja så er den der ikke Body alter Petrify Ej I men nu må I stoppe Jeg prøver at købe ting og alt muligt Altså nu må I lige Okay vil du være? Vi skynder os vi sk Ved du hvad Det bedste er ikke det er Hvis vi bare bliver det bedste på serveren <laughs> For så kan folk jo ikke angribe os Så er det os der skal dræbe dem Vi transformation Vi laver os lige om til den der Okay hvis vi nu går ind her I body alter Petrify hex Køb 1.900 nej, nej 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 Der står 500 der står sgu det 500, gør det ikke? Der står 500 der! 1.000! Prøv lige at skame mig her. Jamen, så bliver det et nej. Jeg gider ikke bruge så mange Robux. Der vil jeg lige sige ellers tak. Det, er svære. Okay, hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Okay, vi ligger der. Vi er ikke særlig gode. vi er ret langt nede, føler jeg. Men okay, vi er stage 2. Der, okay, der, oh, der er nogen, der er stage 5 deroppe. Okay, vil du hvad? Det skal vi altså komme på i den her episode. Vil jeg i hvert fald gerne prøve det er det vi prøver på i den her episode Det er at komme til stage 5 Okay, jep, Jamen øh, Vi skal da bare af. Vi skal nok prøve at finde et sted Jeg tror ikke engang der er nogen steder vi kan gå hen Hvor, hvor vi er i sikkerhed Fordi det her ikke Ja, vi kommer ikke til at være i sikkerhed på nogen måde Men der er også Hvis vi går hen i shop her Så er der nemlig også nogle boosts her For eksempel autolift mm, Autosell Savior øh, 10 gange damage, 10 gange liv Okay, det er jo nok ikke så godt, føler jeg Fordi det jo, det er måske meget godt Okay, ved du hvad? Jeg tænker faktisk, vi køber dem i 1 time Nej, ved du hvad? Vi køber dem i 5 timer Så skal der farmes i 5 timer Vi køber i 5 timer Øh uh, 10 gange liv Det burde kunne holde os li i live et par gange Damage, det er vi lidt ligeglade med Savior, Protect, Killstreak, det er også lige meget Project of Fame, også lige meget Sell Muscle for you ja uh, yeah. Ja yeah. Autolift Okay, ved du hvad, Vi prøver at købe i 15 minutter Bare lige for at se, om det er godt Og så kan det være, at vi køber det i 5 timer, hvis det er rigtig godt Okay, den løfter for mig, og hvis jeg selv trykker nu. Nej, så gør den ikke noget. Okay, ja, så det vil sige, at nu løfter den mega hurtigt. Øh, og det bliver ikke hurtigere af, at jeg trykker, eller ikke trykker. Okay, ved du hvad, så er det faktisk meget godt, fordi så kan jeg nemlig, så kan jeg nemlig tabe ud, og, og, og altså, så kan jeg smutte fra min computer, muligt, og det kunne jeg godt tænke mig, fordi jeg gider, jeg ved godt, 5 timer det er meget, men øh, ja, så lang tid gider jeg altså ikke sidde her i 5 timer. Så derfor så er det godt lige at kunne, øh, kunne ja, farme lidt her i 5 timer. Godt. Så nu er vi simpelthen... Øhm, nu, er vi, nu, er vi, klar. I 5 timer skal vi simpelthen bare farme her. Okay. Hvis vi sælger her, hvad får vi så? 65 millioner. Se, det går nu. Nu kan vi gå herind. Og så kan vi lige vælge, hvad vil vi købe her. Okay, der er så øhm, 105 millioner. Det er ret dyrt. Er det, det er alligevel lidt dyrt her. Vent. Jeg har lige søgt på Google. Og for at finde ud af, hvad den der Petrify... Øh, hvor er den henne? Hvor, hvor var den nu hen, oh, hvis vi, vi skal nok give hende en her, jeg har lige prøvet at søge, hvad den der øh, body altså her, den her Petrify hex gør, Selvom den koster 2.000 Robux. Jeg tror, at den er lige så god som den allerbedste af dem her. Det er det jeg, det er det, jeg fandt frem til. Det burde det gerne Petrify hex og den her, de burde være lige gode. Det vil sige, at vi kan vi kan springe alle de her stages over og blive til det bedste. <laughs> det kommer vi til at gøre. Det gør vi her meget til at gøre. 2000 Robux. Og hvad så? Altså. Bum. Det vil sige, equipped. Hvis vi nu prøver at, øh, at tage på her. Og vi får kun 100.000. Vent. Right Wow. Og okay, vi drænder på et slag. Kan vi, kan vi slå til dem her? Vent gør det ikke noget? Vi ser godt nok sej ud med vores øh, Vores hænder ser godt nok sej ud men hvad, hvad gør det? Men jeg troede, vi ville... Jeg troede, vi blev de bedste. Oh. Jeg har lige brugt... 2.000 Robux. Og jeg ved ikke, hvad det gør. Det... Det, det kan det ikke gøre med det der. Hvad er så... Current size? Hvad, hvad er mit stage? Hvad, hvad nu? Body alter. Owned equip... 5 gange HP, Damage, Gain Den her Forbidden Black Magic Er det bare Så er det bare så jeg skader mere eller hvad? Okay vent Nu slår vi her ikke? Hvis jeg nu Men vi går herover, oh, nu døde vi Selvfølgelig døde vi Selvfølgelig døde vi For vi er Ja det går ikke så godt lige øjeblikket um, hvis vi nu går herover Og så siger body alter Og så så den her på ikke? Og så slår Og så øhm, kan gør vi lige sådan der Og så slår vi her så har vi ikke noget på hænderne. Så er vores hænder sådan der. Så, ja, så, så er der ikke noget på vores hænder. Der var noget før. Hvis vi så nu tager, går herover, og så siger vi den her. Equip. Og så bruger vi vores hænder. Bum. Nej, nu er det heller ikke noget. Før var der noget på vores. Åh, oh, okay. Det bobler lidt der, men er det det? Der var en ret sej animation lige før. Hvad gør det, jeg har brugt? Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad det der 2000 Robux jeg lige har brugt, gør, så vil man meget gerne skrive det. Fordi det er mine 2000 Robux Har jeg virkelig Altså jeg føler bare Jeg er lidt i tvivl om hvad det her gør Fordi vi, Altså hvis vi får 100.000 her ikke Så burde vi jo Hvis vi tror den her på Så burde vi jo få Mere Vi får stadig 100.000 Så nu er jeg meget forvirret Meget Yderst Åh oh! Nu er vores hænder sådan der Okay uh, Lidt i tvivl om hvad uh, Det her eventuelt gør Men det kunne godt være det, det her med, med hænderne for det øh, er offederne Det ser ret sejt ud Men hvis jeg har brugt 2.000 Robux på det der Så vil jeg have min Robux tilbage igen Ja, det er, det er mindre heldigt Og det tror jeg lidt, af det vi har brugt vores Robux på Ja øhm, Men lige så sej ud nu, kan man sige Nu ser vi mega sej ud Vi har brugt 4.000 Robux på at se så sej ud Hvor sejt Ja, det, det tror jeg er de dummeste Robux, jeg har brugt i mit liv 4.000 Robux, ja, ja det, det synes jeg ikke, vi taler om jeg synes ikke, vi taler om... Oh, har han også købt en? Ghost? Har han ikke købt den der ghost ting der? Det tror jeg, han har. Ja, det taler vi ikke om. Det synes jeg ikke, vi taler om. Nu ser vi sej ud. Nu synes jeg, vi skal nyde, at vi ser sej ud. Og vi har de her mega seje hænder, når vi slår. Fordi, at, uh... fordi det er det, kan man sige. Jeg tror, at vi faktisk... Og oh, vi er faktisk noget ret store her. Men jeg tror lidt, at... Uh... og oh, vi ligger nummer to. Det er heller ikke dumt. Men jeg tror, at vi kan, hvis vi sælger nu, kan vi faktisk... Rebirth, eller hvad det hedder. Hvor har vi? Og vi fik 4,2 billioner. Vi skal jo bruge 5 billioner her, så får vi det næste. Okay, det vil sige, vi mangler altså virkelig ikke særlig meget. Og så kan vi simpelthen, ja, ikke rebirth eller hvad det er. Vi kan i hvert fald komme til næste stadie. Vi skal have 5 billioner, så der er ikke så lang tid tilbage. Sådan nu. Det burde være nu. Og jeg har fundet et godt sted øh, at stå lige over, Jeg ved ikke, der er bare ikke rigtig nogen, som... Han, han står derovre, men ja, han kan ikke dræbe mig. Så det, det er helt fint. Okay, sæde 5 billioner. Det vil sige, at vi køber den her nu. Og nu er det lidt spændt på at se Okay, equipped Hvis vi nu har stået den her på igen Okay, lad os lige prøve at have den her på Først Vi har taget stage 3 på Nu, og vi har den her blyant her Og nu får vi 38 muscle Ikke særlig meget Hvis vi går herhen og siger oh, Hvis vi går herhen og siger den her Hvad får vi så her? Så får vi oh, Så får vi også 38 Okay, så jeg tror bare den der Den er sådan Den er, giver det samme som Som den, den bedste vi har Kan man sige men, samtidig så giver den også, eller så gør den også, at vi har de her blå hænder, kan man sige. For hvis vi nu tager den her af, og tager den her på her, og så har de her hænder igen. Ja, se, så ser de sådan, så ser de sådan der lynagtige ud. Og nu, når vi har den her på, så ser de sådan der... Altså, de er ret sejt, vil jeg selv sige. Det der ikke, det er virkelig sejt. Så dem tror jeg, vi har på her. Men det er lidt nede, at det er bare det. <laughs> altså, det er lidt nede, at jeg har brugt 2.000 Robux på det. Nu har jeg fundet ud af, hvad det er, I måske ikke skrive ned i kommentarerne, men øh, ja, det er det. Det er selvfølgelig lidt noget Åh, oh, der er sådan en der er en sky over mig. Kan I se det der? Der er sådan en der er en sort sky. Er ja, det er ret sejt. Men jeg... Sådan en lille om, Der er sådan en mega lille. Der skal vi nok lige have blevet lidt større, kan jeg godt mærke. Yep. <laughs> øhm, ja. Jeg kan jo gemme for nogen, at... Uh at jeg har spillet meget, fordi du, I kan jo se tiden herover. Så hvis I lige kigger på klippet lige før, og så kigger på nu, så er der jo gået nogle timer. Øhm, og jeg har simpelthen bare farmet her virkelig meget. Og vi er kommet op i Stage 4, jeg tænkte. Det var meget det samme, om vi er i Stage 1, 2, 3 eller 4, eller hvad vi er i. Øhm, så derfor så, det næste vi skal bruge, det er 4 trillioner for at komme op i Stage 5 her. Og, øh, og vi er, er det faktisk nummer 1 lige nu? Jep, vi ligger nummer 1 her. Vi er de eneste, der er oppe i Stage 4 overhovedet her. Og nu vil jeg gerne lige hurtigt se det her leaderboard, for der er jo et leaderboard her, som vi gerne vil være på. Nu kan jeg, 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 jeg kan helt, jeg kan jo ikke se noget, så højt jeg er men altså, så bliver vi nødt til at sælge alt, vi, alt det, vi har, og så bliver vi små igen. Lad os lige bare sælge. Bum. Sådan der. Og nu gider vi ikke. Wow, vi er små. Nå, på sådan en lille Og så prøv at ha! Wow. Okay, yes. Øhm. det gik hurtigt, men nu er vi jo allerede for store igen. Ja, nu bliver vi nødt til at sælge en gang mere. Selv sådan der. Og nu skal vi ikke Tag den der frem. Okay, så nu kigger vi her Kan vi tage den her? Det kan vi Hvad er de dårligste? Det er dem, der har øh, 600 QA Det er vi overhovedet ikke tæt på Det vi skal bruge for at, hvad hedder det For at få det næste body Altså det er 4T Og så kommer nok Q Eller lille Q Og stort Q Og så kommer QA Så der går lang tid før vi øh, jeg tror, det kan vi jo nok ikke engang nå i den her episode. Det, det tror jeg ikke engang, vi kan. Vi ligger allerede nummer to, og vi er lige begyndt. Vi er lige begyndt, og vi kommer snart nummer et, tror jeg. Okay, altså det går ret hurtigt, vil jeg sige. Men alligevel, så, um, ja, så, så er vi ikke helt... Uh, vi kan i hvert fald ikke komme på leaderboard, tror jeg. Okay, current fame, vi har ikke noget fame. Total muscle, vi har 900 billioner total muscle. Men er det, hvad man har lige nu, eller hvordan? Det kan vi faktisk lige høre det til her. Hvad er det overhovedet, leaderboardet går ud fra? Fordi wealthy Halloween event. Nå, det er coins. Okay, det er coins. Det var mange coins, man har. Men coins. Jo, det er det der. Ja. Lige nu har vi 1 trillion. Ja, yeah, okay. Um, der er andre leaderboards. Kan det være, man kan være på dem? Notorious, når det er fame, det her. Og det er, hvor mange kills, man har fået. Når det er kill streak det vil sige, at du dør så mister du det der. Og det er, hvor mange muscle du har. Okay. Det er meget mere end øh, en coin. Okay. Heroic Leaderboard. Yes. Jamen, øh, der, er, der er lidt forskellige leaderboards her. Men ved du hvad, jeg tænker, at. Øh, Ja, det, det sejeste ville jo være at komme på det der lille bord, fordi det forsvinder jo for evigt, og så, og så har man ligesom det der skin der. Det kunne være ret sejt, og jeg tror, at det er det der skin der er der. Er det det der skin? Nej, det ved jeg ikke. Kan jeg lige se, hvad for en skin var det igen? Åh, oh, vi kan ikke engang, hvis vi kigger hernede nu. Lad os se. Det er det skin der er dernede. Det kan vi da godt nok ikke se, hvad det er. Ej, det, det, det kan vi ikke se. Åh, oh, men man kan se, hvad der ligger nummer 1 lige nu. Men lad os lige prøve at sælge igen her. Vi kan se, at der ligger nummer 1. Det er ham der. Nitto. Hvis vi lige scroller helt op, hvor meget har han så? 28, åh oh, de ligger meget tæt Men det er ham der Og så er det Det er den der man får, den er jo, altså jeg synes selv faktisk Den her den er sejere, hvis jeg skal være helt ærlig Men okay, der synes jeg så den der Den der røde ting der, den er nok den sejeste Men det er også, ja det er også nummer 1 Det der, og så her Danita Er der nogle af, er no, er af de samme? Games Reborn Nej, de er alle sammen forskellige. Det er jo også meget godt, så det ikke er den samme person, der har alle rekorderne. Men jeg føler også lidt, at de burde lave noget nyt, fordi jeg kan huske, sidst jeg spillede det her, der sagde jeg jo sådan, øhm, jeg glæder mig til næste opdatering, fordi der stod coming soon, så stod der, øh, hvad var det, der stod, der stod et eller andet bosser, som man kan dræbe eller sådan noget, og så tænker jeg, wow, det går fedt. Men nu, der er kommet en ny opdatering, som, altså, det går lang tid siden den, altså, der er gået sådan næsten en halv måned eller et eller andet, hvor der ikke er kommet nogen opdateringer. Og så endelig kom der en opdatering Og så er det ikke engang noget med boss at gøre Så er det sådan en Halloween opdatering Så det er, slet ikke, det er slet ikke noget med det at gøre Så der går nok endnu et stykke tid Før der kommer de der bosser Men det kunne være ret fedt der kommer bosser um, Og boost her Vi gider ikke, dog ikke købe mere boost Autolift har vi autosell Jeg forstår ikke det der autosell der fordi så bliver vi jo mega små, så bliver vi jo mega dårlige hele tiden, fordi vi hele tiden sælger, så vi er altid de, de, mindste overhovedet. Og jeg forstår ikke, hvorfor man vil autosælge, fordi Ja, jeg, jeg forstår det bare ikke. Jeg er lidt i tvivl. Savior protects killstreak. <laughs> vi har 0, så øh, ja, lad os beskytte vores 0 fame. Det er vi også virkelig ligeglade med. Tigger en damage. Vi dræber ikke folk, så det er også lige meget. Jeg føler bare... Okay, conceal. Det er jo det der med... Det kunne faktisk, godt, det kunne faktisk være sådan nok, for det der conceal, ikke, det er sådan, så, så, er vi ikke så store. Så kan vi selv vælge, om vi vil være store eller mega små. For hvis vi er mega små, så kan vi jo så ser vi ud, som om vi er mega dårlige, men så er vi faktisk ret gode alligevel Så det kunne man også godt Double fame, lige meget, player hunter Den læste jeg også lige, hvad jeg gjorde Player hunter, det er faktisk ret sejt. Det gør, at jeg kan gå hen på et eller andet leaderboard Og så kan jeg lige, nu gør vi os lige små igen her Åh oh, ja, det gik det, det. Vi, vi kom til at løfte en gang Og så blev vi stået igen Men så kan man gå hen på et leaderboard, så kan jeg sige Ham der, heroic uh, TWTVZ Det er et dårligt navn yes, uh, Eller det er svært at sige i hvert fald TWTVZ ham vil vi gerne dræbe Og så hvis man har den her player hunter, Så kan man simpelthen bare trykke på ham Eller jeg ved ikke hvordan det virker Og så kan du komme hen til ham Hvis han er så online tror jeg Og bum så er du i samme lobby som ham Så hvis man nu gerne vil dræbe ham Man skal nok gøre det med en der er dårligere end en selv Hvis man gør det med en der er bedre end en selv Så dræber de jo nok bare en Men hvis man, hvis man gerne vil finde en For eksempel nu hvis man ligger nummer, nummer 14 Lad os sige det ikke Og nummer 15 Man kan se oh, de er ved at hælde op på mig Så kan man Hvis man har den der player hunter, Kan man lige trykke på dem Bum Kom i samme lobby som dem Og så kan man bare dræbe dem Altså og det er jo mega smart øhm, Men jeg tænker Det kan vi måske ikke købe hvis det er at vi engang kommer på leaderboardet Det er lidt lige meget lige nu øh, Er der andet? Double damage Også lige meget double health Den vil heller ikke være dum Men så er der alle de her her som er, som ikke gør noget Som kun er seje Og det øh, ja, det, det kommer vi ikke til På nogen måde Okay vi skal nemlig bruge 4 trillioner Vi har kun 2 trillioner lige nu øh, Body add her ja 4,3 trillioner men så får vi hvad? 490, nej, 499 gange liv. Her får vi 99 gange HP. Og her får vi 499. What? Eller ikke gang HP. Jeg tror det er 499 gange HP. Damage og gain. Det er jo et kæmpe spring. Det er jo et sindssygt stort spring det der. What? Okay det er ret tæt. Det glæder mig virkelig meget til. Men uh, ja, der, går lige nok, uh, der går nok lige sådan en halv time mere tror jeg. Så burde det være nu. Det burde være nu. Bum. 4,6 trillioner. 4,3. Bum. Sådan. Og nu får vi altså virkelig mange gange mere. Lad os se på se, vi får allerede 900. Jeg tror at før der fik vi sådan der 38 eller et eller andet. Altså det, det er virkelig meget bedre det her. 67.000. Vi kan allerede købe 67.000. Vi købte den her seng her som giver os 299.000 allerede. Vi er på stage 5 nu. Ud af, jeg tror det er 9 eller sådan noget Lad os lige prøve at gå over her Øh, uh, Her, 6, 7, 8, 9 Ja, stage 9 Og det næste det koster 160 trillioner Okay, det bliver også en del dyrt Lad os sige 2, 23 millioner Så kan vi allerede købe den her Hvor meget får vi nu? Nu får vi 8,4 millioner hver i eneste gang Yep, det går, frem øh, det går fremad ret så hurtigt vil jeg sige Det her det er virkelig godt Så øh, stage 5 er det, vi nåede til den her gang. Men øhm, det kan være, at vi, vi, kommer til at spille igen. Måske, hvis der er, at der kommer øhm, den der nye opdatering med, med bosser og sådan noget, så kan det godt være, at vi kommer til at spille. Eller de kommer nok til at spille igen. Øhm, hvis der kommer en ny opdatering, snart i hvert fald, så bliver det snart, vi kommer til at spille. Eller så er det, ja, når der kommer en ny opdatering, så kommer vi nok til at spille igen. Men i hvert fald, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte episoden her. Jeg vil sige tak, fordi I så i med, når vi i Må I da meget smide et like og subscribe til min kanal. Og så er der ikke noget at sige, inden vi ses til næste video. Hej.